Det mener. Vi har lige skudt et dyr. Eller vi ikke lige. Det er noget tid siden nu. Jeg skød den derovre. Lige den der lille lysning der imellem. Og indtil den sidder svært at se. Så skulle dyret gerne lægge det lige derovre. Det var et rådyr. Kan du lige vente på os, Emanu? Okay, jeg har skudt den her. Vi kan se svejs her. Hey. Hvad, Emanu? Ja. Og så løber den her. Se her. Oj. Der er meget svejs her. Og her. Hvad var det, den der? Se her. Åh, det er meget her. Skal vi se, om vi kan få hunden til at finde den? Mere der. Kan du finde svejs? Ja. Åh, der er meget svejs der. Vi finder lige rundt om her. Der kommer der mere. Hvor meget her? Jeg tror, han har findet den. Har du hittet den? Ja. Har du hittet kille? Har du lom? Så den ligger her. Svejs. Svejs. Hop, hop. Hej. Fint. Vi tog net på her. Ja. Om vi vil med dyre. Ja. Vi filmer lige. Fint. Så roligt at være med, når mamma sjøt. Var det sejt? Eller lige mamma. Var det sejt? Det er mamma, du er med. Ja, ja mamma. Det er nesten lettere ibland med engelsk, når det er dansk. Jeg kan ikke finde ud af, jeg tror, vi har skudt ned. Skal jeg gå lidt før, for gå med, om du skal dra? Ja, jeg kommer med. Og så er jeg ude her, tror jeg. Så det er rigtig fint. Hov, sorry. Det er cool. Ja, jeg... Hej, Maynard. Var det en fed jagt? Ja. Åh, det var hårdt at slippe den her. Om på den anden side, der var den. Vi tror, det var udgangshullet. Ja. Der kommer udgangshullet herovre. Et kæmpe hul. Hvorhen? Lige her ved brystkassen, lige midten. Jeg ved, at da jeg skød den, der stod den med den anden side til. Yep. Kan du vende den om? Kræfter! Vosh! Det er Emanuel. Ja. Så jeg skydte den her. Og så gik den ud af halsen. Ud ind her. Og ud af halsen. Kan du vise det? Nu er jeg her. Kan du prøve at hive den op og vise det? Ja, gik den ud. Så det var fint. Ja, jeg har lige skudt en daghjort her. Jeg tror, at vi fik lov til at skyde spidshjorte. Så nu må vi håbe, det er en spidshjort. Ude på 60 meter med 30-30'eren. Den kom løbende ud af tykningen. Og ja, jeg vil prøve at skyde den med 30-30'eren. Ja, den faldt ikke lige i knaldet, men den løb altså videre. Så som det var et hjerteskud, men det ved jeg så ikke, om det var. Nu ser vi. Jeg har lige været derhen nu. Hvad siger I så?
Lad os se, så er det lige præcis som jeg sagde det, hva'? Har du ramt i hjertet? En spidshjort, lige hjerteskud. 60 meter, og den kommer løbende. Jeg sagde jo, vi ville komme og skyde. Kan du huske det, Kabel? Det blev vi enige om. Hvad siger du så om Mims? Og jeg er meget stolt af den. Det kan ikke gøres bedre. Og en 30-30, du. Lige et hjerteskud. Nej, den løb lidt, men det gør de jo med hjerteskud. Ej, hvor er det fedt, mand. Så er den bare. Ja, den er også flot, du. Det er sådan flot store dyr, du. Hold da op. Det er store dyr, hva'? Godt arbejde, Ejve. Du vidste, den var derinde. Jeg vidste også, jeg kan godt fortælle dig, jeg havde set dem. De stak lige hovedet ud, inden at de løb ind igen. Du kom jo den vej og pressede dem så ind i cyklen igen. De var på vej ud. Jeg holdt på den ene af dem. Men så troede jeg, det var en hind og en kalv. Og så jeg holdt på hinden, så tænkte jeg, ej for katten mand, jeg skal skyde kalv først. Men kalven var ikke fri. Og så kom du, så trukkede du dem ind igen i cyklingen. Men så kom de den anden vej ud, og den her vej. Så var der sådan en spidshjort og en kalv, ikke? Ja, kanon. Kanon, du. Kanon, det er en dyr. Og det kan ikke træffes bedre. Nej. Men kan du have den som trofæ? Ja. Hvor sprang den anden sammen så? Skyder du efter to? Nej, jeg skød to skud, fordi jeg skød den her, det lignede et hjerteskud. Men da den løb, så tænkte jeg, jeg repeterer, og så skyder jeg igen. Ah. Men der havde han så åbenbart ikke ramt den, men der havde en saftsprøjt mors fart på og skråt væk fra mig. Ude på 80 meter. Lige nu faldt jeg lige over i den der. Tillykke til jer, dreng også. I er drevet rigtig godt. Det er jer, der har drevet den ud, jo. Ja. Flot. Så er du heldig, at du ramte den. Lige på fulden nu. Du er jævla grattis, forresten. Nej, prøv at se det her. Fik min dog, jo. Hjælp han at vende ja, ud. Ja. Den. Nå ja, vi vender den lige en gang. Så hjælp han at bare vende. Så han er fin, jo. Nå, han er pænt stor igen, ja. Nå, han er fint. Prøv at se her. Lige brække den. Ja. Lille, du har sådan nogle handsker på. Skal vi til at slæve? Der ligger alle elverne. Der ligger hjertet. Kniv. Tre hjerte, drenge. Lige hjertet her. Og se lige der. Det er godt. Vi kan lige have sat. Er det fedt, eller hvad? Det er fedt. Jeg råber en god sejr, nu skal du stå over i året ud. 100 centimeter. Lige der, vi skal. Mm-hmm. Det er godt, mand. Godt skud, mand. Med den gode gamle 30-30 fra USA. Ja, god gammel fra 1950 sådan cirka. Tror du ikke, den er der 55? Nå, jeg tror far, han fik den i, jeg tror faktisk far fik den i gave i 58. 58, så den er måske fra en 55 model. En 30-30. I USA? Ja. USA. Ikke særlig god kigger, 4 gange forstørrelse, men den var jo også ude på 60 meter, så jeg kunne godt følge den i kiggeren. Det var simpelthen en klassisk jagt, og jeg vil gerne skyde et stykke hjortevild med den her. Det var jo mit første hjortevild, jeg nogensinde skød, det var med den her. For rigtig mange år siden. Ja, det var så bare et rådyr, ikke? Ja, det var så et rådyr, men det var hjortevild. Ja. Så det var en kæmpe oplevelse. Den kom ud, jeg troede, det var en hind. For den stod lige frem et øjeblik, og så kunne jeg se, der var en mindre dyr bagved, så tænkte jeg, det er en hind, og jeg må ikke skyde hinden, og jeg kunne ikke skyde kalven, den stod inde i tykningen. Så kommer driveren stille og roligt og drengene. Presser den så ind i cyklen, hvor jeg ikke kunne se den. Så kunne jeg godt høre den derinde, så stille og roligt vendte jeg mig bare om. Så tænkte jeg, at forhåbentlig kom den ud fra min gode side. Og så gjorde jeg sådan klar, ikke? Og så er det rent nok, så kom den frem. Og så kigger jeg lige kigger den der, så kan jeg godt sige, at den er spidset oven i hovedet. Det er der en jord, så behøver jeg ikke at skyde kalven først. Så begyndte den så også at løbe. Så var det bare om at koncentrere sig. Fik den lige et skud mere. Så det var fedt nok. Sådan er det bare. Tillykke med det. Tak skal du have. Ja, det er det første stykke hjortevild, jeg skød i den. Ja. Jeg vil selvfølgelig gerne prøve det for sådan en, om det kan være, at jeg får en lille sindervild.
der sker ikke noget med det. Ja. Ej, så sker der ikke noget. Det er rigtigt. Det er handlet varme indover. Hvordan kan det være, at I vil sige røde helt bag? Er det så svært at følge med? Ja, så skal I jo også løbe. Men de løber min kop, så er jeg ligesom af. Det var en stor oplevelse før. Jeg skal i orden, spids i orden der. Men nu står jeg på en ny post, eller en pas, som de kalder det. Og det er simpelthen fantastisk. Vejret er skønt. Jeg står på et fantastisk sted oppe i tårnet. Der er mulighed for os at skyde gris her. Og der er en elkald tilbage på koden. Og så er det selvfølgelig dog ind. Nu skal vi holde det i dag, så må vi så se, nu skal bare se, det ser ud. Foran, og så var der to og den lille, og så var der en af de to, der kom frem. Den skød jeg. For jeg kunne ikke se den lille. Nej, jeg kunne se den lille, havde jeg skudt efter den. Men da den, det var godt, du kom, den der kommer ud. Var det ikke en buk? Nej, det var en. Er det der skudhullet? Ja, en hel. Er det der skudhullet? Den har lige fået knivstik der. Den er skudt op i ryggen, lidt for langt bagud. Ja. Skud den. Au! Og det er korn og kav, og flaskninger her, på den afstand, der holder du her. Slært stryket korn. Ja, ja. Og så midt i flasken. Ja, en liten under. Lidt under. Skal skyde efter? Og ganske lidt. Ja. Og forsøg at først skyde den. Squeeze. Ja. Den er stram. Yep. Følelse? Ja. Kom. Bra. Ja. Bra. Yep. Vi kan ikke til frø. Hvad har du tænkt her? Jeg tror, at... Ja, lige smule til højt. Men der var ingen rekyl. Nej, ikke noget. Nej, det er så godt. Oh, okay. Jeg tog ikke nogen, hva'? Nej, det er jo her. Midt i prik. Det er sjovt, fordi da jorden slog op bag det, der troede hun, at hun var skudt over. Men det er klart, det er, den ryger op sådan, ikke? Så nu smager sinoppen godt, du. Så vi skal videre. Når jeg har skudt en døjort. Jeg har lige skudt den her. Jeg skudt den i ryggen. Og så kom hunden på den. Og så kom han her og afleverede den. Så den er død nu. Fint. Og min søn Emanuel, han gik sammen med hundeføreren Peter. Så gør det fint, Emanuel? Ja. Nej, Stella. Så den er bra. Det er bra. Fint, ja. Kan du ta bort den?
Jeg fik den. Jeg filmer. Ja. Jeg fik den her. Kan du se det? Kan du se det? Åh, vi har ikke en der. Kan jeg ved ikke, om man kan se det? Stel dig. Hvad er det nu? Ja. Og så er det fint. Så. Hundene gjaldede derinde bagved i skoven og sådan noget der, jeg håbede selvfølgelig på, at det var dårvildt. Men på et tidspunkt, så kommer det der stykke råvild. Jeg sidder faktisk sådan her og kigger derind, for jeg regnede med, at de kom derfra. Så pludselig så løber den skråt forbi mig bagved, ude på 60 meter. Og jeg rykker hurtigt op, og så står og så følger jeg den med de åbne sigtemidler. Den var inde i sådan noget krat, men jeg kunne se sådan. Så lige det, den kommer løbende ud i det åbne, der får jeg ligesom hold på den. Sigter en lille smule foran, bringer på den og trykker af, og den falder lige på stedet. Perfekt. Boom. Det var godt. Så ja, det var fedt. Har du taget? Nej. Jeg fatter, at den er kommet. Du får trykke på rett knapp på det. Jo, men det er jo liksom helt zoomet. Ja, nu är jag klar. Det är jätteobjektivet på bara. En kilometer bort så funkar det. Men att sätta. Då får du slänga på säcken. Ja, det kommer til at tage op. Ja. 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 Ja.